står du og mangler et kølefryseskab, som er nemmere at afrime, så har Bagknægt her produceret et skab med low frost funktion. Så vil afrimningen blive en lettere opgave for dig. Low frost sørger for, at der dannes mindre is i fryseren, og det kan i sidste ende også ses på energiforbruget, som bliver mindre, da fryseren er mere effektiv. Trods den store kapacitet, så har den stadig en rigtig god energiklasse og et vildt lavt lydniveau. Du kan derfor fint have den stående i et køkken med åben forbindelse til andre rum helt uden at det generer eller forstyrrer dig. Som en lækker detalje så er skuffen i køleskabsdelen udstyret med skinner. Det vil sige, at du ikke behøver at stå og holde den for at finde de forskellige grøntsager frem til maden. Du finder også en flaskehylde, så flaskerne ikke triller rundt inde i skabet, men ligger godt og sikkert fast og er nemt at komme til. Fryseren er udstyret med tre transparente fryseskuffer, så man har et mere overskueligt blik og bedre kan finde sin frostvare eller måske den lille ispind, der har forlagt sig bagved. Kølefryseskabet her findes også i en rustfri stålfarve, hvis du ønsker det i stedet for. Og er der noget, du er i tvivl om, sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.